Det er jo noget, der lige pludselig fylder i, øh, i medierne. Og, og, og nu ved jeg lidt om nogle af de sager, der har været meget i medierne, for det kunne godt være sådan en som mig, man ringer til. Det kunne også godt være sådan nogen som jeg mm. der sidder her. Ikke? Og så, så får man nogle gange en lille bitte smule insight og viden. Og, og, og min vurdering af nogle af de ting, jeg hører, det er, at det, det, det er alvorligt. Mm. Og det er, det er noget, der er skadeligt, og det skal stoppes. Mm. Øh, men umiddelbart får man ikke indtrykket af, at det er lige så voldsomt, som det er i hvert fald... sådan kan føles eller synes, når man læser om det, mm. eksempelvis på de sociale medier, hvor det. Altså, hvor, hvor nogen siger, de skal kløkkes op, mm. de der børn, eller, eller så må de smides ud, eller, mm. eller sendes hjem, siger man, fordi man har en formodning om, det måske er mm. at, at nogen med en anden etnicitet end dansk, som måske har en baggrund, hvor... Mm. hvor, hvor det fylder noget, ikke? Altså, det stikker lidt af. Det er virkelig det ja. jeg vil prøve på at sige. Mm. Og, og mit spørgsmål til jer, det er, hvorfor er det, at, at offentligheden mm. reagerer så voldsomt på det her? som egentlig sker et helt andet sted, end der, hvor, mm -hmm. hvor offentligheden egentlig, heden, egentlig har adgang til. René, hvad tænker du? Altså, hvorfor? Hvorfor? Ja, altså... hvor, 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 hvor lad, lad os prøve lige at tage dem. Altså, nu, mm -hmm. der start, jeg har lavet sådan nogle kategorier, som vi simpelthen kan prøve. Hvorfor reagerer man som forældre på det her voldsomt? Blandt andet, så, øh, ja, lige nu, det er, fordi, at du er så tæt på øh, dit barn, som eventuelt har oplevet det her. Øh, du... du øh, du ser barnets reaktion derhjemme, kan ikke sove om natten, øh, hvis barnet er bange for at gå i skole, bange for at få tæsk eller bange for at blive mobbet. Så som forældre, så er man, det er, jo, det, er jo, så smerteligt. Det er jo så smerteligt at se sin øh, barn sådan, når der er en afmagt. Øh, hvordan skal jeg kunne hjælpe mit barn? Nu tager jeg på arbejde, og sender mit barn op til det igen, hvor jeg udmærket godt ved, at det op har han det svært, eller hun har det svært. Så det er jo en afmagt, hvor, øh, hvorfra man reagerer som forældre. Som er jo, man ser jo smerten, og man mærker den. Men, men, men hvis man nu ikke engang er med, mm. i, altså hvis man nu ikke er forældret til et barn i mm. sådan en gruppe her hvor, hvorfor mm -hmm. er det så, man reagerer i offentligheden? Hvorfor sidder der egentlig Svendborg? Ja. B ikke noget i øvrigt om Svendborg. Nej, <laughs> men, Jeg elsker Svendborg. Men, ja, jeg, jeg har været i Svendborg et par gange her ja. på det sidste, det er altså ret. Fit. Det er så cool, hvad ja, der sker dernede. Og jeg har, ja. været, øh, jeg har været på turné øh, i, i, hos alle de danske præststifter øh, under overskriften ja. Cox i Og vi har i øvrigt, skal okay. jeg lige sige til lytterne, en idé om at lave et afsnit om konfirmation her i, i den her spændende. lille følelse. Ja. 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 Men i Svendborg har de Danmarks bedst klædte præster, vil ja. jeg bare lige sige. Okay. No. Det kan man <laughs> godt øh, lige tage som en lille gave herfra. Men hvis man nu i den proviable Svendborg sidder og læser på de sociale medier, at nu der er der sket dette eller hent. Ja. Hvorfor er det så gro, at man ja. reagerer så ja. voldsomt på det? Altså, uden, uden at have forsket decideret i det, så har jeg jo nogle formodninger. Men øh, og jeg. forestiller og os, at forestille man er forældre. Altså, ja, hvorfor reagerer man så? Vi har jo det her øh, sunde, øh, den sunde øh, den, den, den sunde moralske forargelse. Altså, det kan da ikke passe, at vi borgere skal sende vores børn i folkeskolen. Og så sker det her. Mm. Øh, altså at der er sådan en, en, en og med rette en moralsk farvelse over, at mm. vi ikke kan gøre det bedre som samfund. Vi er der verdens rigeste og mest lige samfund, trods alt stadigvæk. Mm. Mm. Øh, selvom der er også uh, på mere ulighed i dag end for år siden. Så man bliver jo rasende øh, og, øh, og tænker, at det her, det er det usunde. Det her, det er, en, det er en kultur, som er skadelig og usund, og det er der nogen, der har et ansvar for, og det, det er så ikke mig. Mm. <laughs> Eller også, altså den der der farer i krigshuset på Facebook og har celler over noget. Ikke? Og man kan sige, jamen, jamen man vil jo gerne gøre opmærksom på, at det her, det er understandard. Altså ja, det er ja. ikke det. Vi vil, vi vil gerne sende vores børn over i skolen, og så er de trygge, og det skal være ufarligt at gå i skole, det skal være trygt og godt, og man skal lære noget, og når så de her sager popper op, så klasser så det altså fuldstændig med det billede, øh, vi har af, hvordan vi gerne vil have, at vores skoler skal se ud. Men det, der jo så sker, altså vi har jo sådan en flot mentalitet også, ikke? det er jo, at, at historierne, de vokser ikke, og, øh, og får mm -hmm. deres eget liv derude, ikke? Øh, René, et ja. meget øh, ledet <laughs> spørgsmål, er, kan det være, fordi man måske har en erfaring fra sådan nogle grupper selv, eller er det bare den der sådan lidt generelle flokdyrsmentalitet, som, som på mange måder kan være sund, som, som Gro ja. snakker om? Hvad, hvad tænker du? Er, uh, pro pro projicerer man egen erfaring ind i den slags her, Eller? Ja, det tænker jeg. Det tænker jeg, at man gør. Nu ved jeg godt, at du stillede mig et spørgsmål, Rasmus. Jeg blev bare så optaget af det, Gro. Men så altså, tager vi det, du bliver ja, optaget af. Det, synes ja, så jeg kan du altid komme tilbage. Hvis jeg husker det ja, på et de tidspunkt. Og så må du sige, hvis jeg komme på meget ud af. Men, men det der, du snakker om, Gro, med, med ansvar. Du nævner ansvar. Øh, som forældre, man står ud Jamen, dem, de må da tage ansvar, altså lærerne, eller hvem det nu end er. Så jeg ser faktisk mange gange, at der er sådan øh, en mm -hmm. øh, og, og mange gange berettet, fordi man som forælder, hvis man står derude for, jamen jeg vil egentlig godt tage det ansvar, eller i et samarbejde, eller den del af ansvaret, som er mit, men det bliver svært nogle gange, det der samarbejde mellem skole, forvaltning, øh, forældre, det er, jo, det er jo mange gange i samarbejdet, eller mangel på samme, der gør, at vi kan tage et medansvar. Ja. Og at man så, så begynder at kaste over til, det er også dem, og så kommer den der polariseringsdialog, okay. øh, eller mange på samme, mm. omkring det, ikke? Hvor, man, hvor man begynder at skyde efter hinanden. Mm. Mm. Øhm, jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om den reaktion, vi ser hos fagfolkene. Ja. For nu så vi eksempelvis med de her sager fra, fra Fyn, øh, nogle reaktioner, da man begyndte at tale om akutskoler, ja. som jo var et ord. Mm. Og der skal vi altså lige huske, at Kudsskoler akutskoler er jo ikke noget, vi har vedtaget herhjemme, skal være her. Der, der har været et, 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 et udspil for undervisningsministeriet osv., men der er ikke yeah. noget, der hedder akutskoler endnu. Og det, det var et, synes jeg måske lidt uklædeligt ord, ja. eller i hvert fald mm. sådan et uhensigtsmæssigt ord, som man brugte, og man ja. lod sig inspirere fra nogle, nogle, nogle svenske er, er erfaringer, ja. der ikke også. Ja. Men der er ikke skoler herhjemme, øh, og der har ikke været et udspil omkring, hvad det egentlig skulle være, skulle vi etablere noget sådan. Mm. Øh, og nu ved jeg sådan lidt af omvej, hvad det måske kan gå hen og blive, og det ser ikke ud til at være verden, sådan en fængslesbetonet eller, eller eller noget med uniformerede folk, der, der lægger folk i lænker den slags. Det de virker sådan ret. I kanon med den pædagogiske tænkning, vi har herhjemme som udgangspunkt. Men det virker som om, at i offentligheden, og måske også hos fagfolk, har der været sådan en lidt hurtig reaktion på, åh nej, skal vi nu tage straf? Som fagfolk, hvordan har I reageret på de her sager? Hvad var jeres sådan... Vi har, jo et lille, vi har jo vores eget lille fællesskab, mig og René. <laughs> ja. Vi har blandt andet også forholdt os til ordensbekendtgørelsen, øh, ligesom jeg også har med, med nogle af mine fagfolk i, i Nøjs. Og, og har hele tiden haft den der tanke, jamen noget skal der jo gøres. Mm. Og det er jo derfor, at vi snakker om ansvar, og så snakker vi om udspil fra, fra regeringen ikke? omkring blandt andet akutskoler. Så, så det, er helt, det er det der spørgsmål, der kræses om. Så hvad gør vi med de her sager, eller i de her sager, eller med de her børn. Mm. Øhm, hvad skal svaret være? Og, og akutskole, uanset vi ikke ved, hvordan den kunne komme til at se ud, som, mm. som du sagde, René, for at citere dig, jamen indtil man ved, hvad man ellers skal gøre, kan det jo være en nødløsning. Det kan være en midlertidig nødløsning. Ja, eller indtil man har ressourcerne. Fordi ja. jeg, jeg tænker egentlig, mange fagfolk godt ved, øh, hvad der skal gøres. Og mange fagfolk vil også pege på akutskoler, ud fra det, det er defineret som. Det har vi da en erfaring af. Det virker i hvert fald ikke. Så det er, det er i hvert fald noget ja. øh, en lappeløsning eller noget brændslukning. Ja. Ja. Så, så netop, ja, indtil ja. vi får ja. ressourcerne, eller lærerne, eller skolen får, bliver klædt på til at gøre noget andet, jamen, ja. så bliver vi vel nødt til at lave ja. det der. Ja.